Ja. Hej alle sammen, og i dag spiller vi med Daniel, står lige derovre, og vi tager... Ja. Og han står lige ved ruten. Ja, det gør han. Jeg filmer ikke. Det... Ja. Du filmer det bare. Ja. Fordi, ja, det gør du. Okay, ham der, det ser ud som... Ja, han tager den også. Ja, ham der Felix. Bare se om du kan få et våben i en af chestene. Ja. I record, er der en, der siger. Nej, what? LOL. What det? Der lå en baked potato i min chest. Var det det? Ja, det var det. What? Jeg skal forstå det. Det ved jeg ikke. Ja, baked potato. Det er også bare verdens bedste initiativ, må man sige. Ja, den er sky. Jeg tror ikke, man kan få bedre initiatives. Nej, jeg tror heller ikke. Baked potato, mand. Okay, nu har jeg et weapon. Wow, jeg har også et weapon. Jeg har stone. Nej, wooden axe. Virkelig godt weapon. Jeg har wooden sword. Nice. Der er ikke nogen efter os for det. Ja, det er sgu lidt ordentligt. Har du taget alle chestene? Nej, der er den der bag dig. Stone sword. Jeg går over direkte over til den anden her. Der er en på vej over. Okay, bare vent på mig. Eller kan du tage ham? Jeg er stone sword. Han er lige her. Kom her. Kom her, du. Kom her. Giv, kom her. Nå. Han gad ikke, han var lidt nede. Han løber efter. Okay, tager du ham? Hvor? Han er lige... Han går over på siden der. Ej, jeg er død herovre. Nå, okay. Så skal vi passe på, hvis han får sort eller et eller andet, fordi så kan han få sådan noget. Men du bliver bare op, okay også? Ja, jeg går ned til det. Jeg går bare ikke... Tager du den der chest der? Ja, den tager jeg. Yes. God ting. Godt. Der er en, der har fået bounty. Han skal dø. På 75? Ja. Han skal dø. Han skal virkelig dø. Yes. Har du nogle pile? Ja, 10. Jeg har 5. Nice. First try, man. Jeg har lidt bedre ting til dig. Bare lidt bedre. Har du brug for mad? Jeg har ikke engang nogen hjælp til dig, lol. Nej. Okay. Jeg har masser af mad. Kom. Wait a second. Husk at tjekke, hvis der kommer nogen bag. Har du noget stone sword? Ja, der har. Det er jeg også. Sådan. Sorry. Det gør ikke noget, Det er okay, Huawei bro. What? Sådan der. Tag lige den her. Hold, jeg boller. Tager lige til tune her. Jeg trykker sin. Er det dig? Ja, det er dig. Okay. Hvis vi kæmpede sådan her, så vil du vinde, fordi du har load round. Ja, præcis. Det skal alle huske, man skal ikke stå øverst, man skal bare stå nederst. Sådan det er her. low round, det er det bedste. Hvis man har 2 blocks, så vinder man stort. Prøv at se, hvis for eksempel William stod der, så kunne jeg næsten ikke hitte ham jo. Okay, skal vi lige prøve. Se, skal jeg lige prøve. Okay, vi står... jeg står her, og du står der. Ja. Okay, skal vi se om du kan hitte mig. Se, jeg kan ikke hitte ham. Okay, og så når jeg kommer herover, så kan jeg næsten ikke heller ikke. Sådan der, ja. Ja, men ja. Jeg tror også, vi laver en tips and trades eller et eller andet. Ja, det tror jeg også. Lol, jeg kommer til at trykke på streaming. Hvem kommer først? Nej, Nej, lortebåd! Jeg skal lige
spise en melon. 6 liv. Okay, nu tror jeg, vi stopper. Du kan selv se det på videoen. God ting. God ting. Stumsov til dig. Kastonsort. Bam og bam og bam. Hvad har du, Nari? Nej. Diamond? Nej. Jo. Øj, vent lige. Nå, okay. Whee! Hvor er det stadig kun et halvt liv? Halvt? Ja. Et halvt? Ja. Seriøst? Ja. Tag det her, tag det her. Nej. Ja, der er en lige derovre. Her, tag det. Nej. Der er en lige herovre. Ja, jeg har fuld liv. Jeg mistede kun et halvt liv. Ja, okay. Der er en lige herovre. Ham der er vi. Det ville også være sygt. Jeg tror, jeg kan se. Sygt ting. Han er god ting, vi kan bruge. Og han har ikke nogen kappe, og han er Steve, så... Jeg fik et hit. Kan du boost? Nej. Hvorfor løber han så meget, mand? Der er ikke noget at være bange for os. Vi behøver sgu da ikke at være bange for os. Vi er kun et lille bitte team. Ja. Det er godt det der. Godt bare blive ved med at løbe herned. Ja, fordi så bliver du nemlig trap. Det er bare rigtig godt. Bare bliv ved. Combo. Lol, det var dumt. Får du ham? Nej, det fik jeg ikke. Shit, han er god til boo. Shit. Det var mit kill. Ja. Fuld iron. Godt. Jeg kan lave ansvar til dig. Giv mig lige noget. Hvad kan jeg give dig? Han havde den der i helmet. Så kan jeg ikke engang give dig mere. What? Men der er nogle tattoos her omkring. Jeg har en bedre helmet. Hvad er det? Iron. Sindssygt, jeg gjorde en love, mand, med den der pue der. Jamen, der er lidt af masse tattoos herovre. Tattoos. Ja, jeg har en bedre helmet. Det har jeg. Og så brænder jeg bare der. Ja, det er det gode ved hernede, så kan man bare brænde alle sine ting. Du havde en bue, ikke også? Jo, jeg tager lige den sidste tattoos på herinde. Ja, det gør du bare. Hvad klokken? Den er 6:30, okay. Skide godt. Ja, jeg kan lige så godt bare lave en flinten deal. Nå. Lad bare gøre sådan her. Bum. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Sådan der. Shit. Jeg har taget den. Nå ja, det er den der. Skal vi gå hen til dobbeltchesten? Der på helikopteren? Nej, bare herop. Altså. Ej, er det ikke ligegyldigt? Der er ikke sådan... Jeg kigger bare lige. Jeg det kigger kan være, der er noget. Hvis der er pils, kunne det være godt. Der er fishing rod. Det var du vil bruge. Nice. Ja, jeg har også... Han har også en ham der, så den fik jeg. Hvor mange points fik du egentlig for ham? 11. Okay, det er okay. Og en bøf, mand. Man skal aldrig lade en bøf ligge. Det er det bedste mad i hele Minecraft. Råden bøf. Eller råden. Råden. Nej, what? Jeg tror bare, jeg stopper. Er du oppe? Ja. Godt, Nej, det er en anden. Nej, det er gas. Er der en? Nope. Jeg kommer. Har du nogen flint steel? Er en. Må jeg få den? Hvor mange iron har du? 0. Okay, fordi du skal have iron sword. Skades. Har du taget de her chests? Ja. Ja, det har jeg.
du huske da vi mødte, der var bare sådan 6, lige da vi kom op? Nå jo, det er rigtigt. 6 Det var personer. sygt, mand. Og så kom ham der hackeren og dræbte os. Ja. Men det er det, der er dårligt ved hackers. Ingen kan lide. Shit. Ingen kan lide dem, og Det er også de bare er klam. bare dumme og klamme og nogle dumme svin. YOLO jump! YOLO for the win. Lol, dig. Sådan. Ej. Og jeg skal prøve at se, om der er nogen. Hey, vi skal lige ind til midten. Hvad er det? Der er 4 tilbage. Jeg tror lige Minecraft crasher. Så er der det match. Nå, Det var hurtigt. Se om jeg slår dig med min hånd. Jeg skal også bare gøre sådan her. ej, hvor tæt på. Ej, jeg håber ikke, at det er en hater. Som det lige i sidste episode. Men vi fik ham. Ja. Rigtigt. Man skal bare YOLO den. Okay, jeg kan lige nå at lave en sov til dig. Jeg tænker. Han kommer ikke. Her. Har du en diamond? Nej. Her. Der. Har du en iron? Nej. Okay, her. Bum. Det skal du nå. Kom. Yes. Let's do this. Oh, crap. Nej, tak. Du. Rick. Det gør mig et shot. Ej, jeg er ready også, mand. Pas på. Han er der. Shit. Nå, vi får ham. Ja, GG. GG. Hvem vinder? Du får lige al min shit. Ja. 5. Så får du også diamonds og iron. En stack. Hey, jeg laver lige en gave til dig. En hvad? En gave. Nej, Okay. stop. Undskyld. Bum. Det er andet game i træk, faktisk. Her, jeg har en gave til dig. Oh my god. Look at that iron door. Oh my Så får god. du lige noget mad, så du Look kan at that overleve. iron Eller door. bage på Look at that iron door. Golden apple. You GG. have fun. You have fun. GG. Og så prøv lige at se dine stats. Hvor mange point? Yes. Stats. 733. Okay, Og 11 wins. hej, det er... Ja, hej, vi ses.